år er det 30 år siden det nye teater genåbnede som musicalteater. Jeg hedder Kim Hammelsvang. Jeg har haft fornøjelsen at medvirke i Sound of Music, som vi skal lave her. Som den næste forestilling bliver faktisk min produktion nummer 20 her på det nye teaters scene. En af de forestillinger, jeg tænker tilbage på med sådan særlig kærlighed, det er forestillingen Miss Saigon, hvor jeg spillede engineer. Det var en international produktion, hvor der kom folk fra hele verden for at være med. Jeg havde gerne ville spille den rolle, siden jeg var barn. Jeg kan huske, der var noget i tv, der blev sendt fra England, The Royal Variety Show. Der var der uddrag fra Miss Saigon, hvor skuespilleren Jonathan Pryce sang The American Dream. Og jeg tænkte bare, wow, det vil jeg gerne. Det kom jeg så til at gøre mange år senere her i huset. En rolle, som jeg arbejdede enormt meget med. Det er en rolle, som på papiret er skrevet som en skurk. Det var meget vigtigt for mig at fremstille en figur, som man også fik sympati for. Derfor så prøvede jeg at fremstille ham som lidt en stakkel og få lidt humor ind, så det ikke var sort i sort. En særlig oplevelse, jeg kan huske, var den sidste forestilling. Efter jeg havde sunget The American Dream, som er det sidste, som engineer synger. Hvad er det, der dufter af her? The American Dream. Og så gik lyset ud. Og så gik jeg ud i kulissen. Og så kan jeg bare huske, hele min krop, den faldt sammen. Og jeg begyndte at græde. Det plejer jeg ikke at gøre. Det var som om, at hele den her lange proces med engineer, den forlod min krop. Det var også en fantastisk oplevelse, fordi heldigvis var det gået så godt. Ugen før var jeg blevet Reumert-nomineret for rollen. Det var meget sådan stærkt følelsesfuldt øjeblik for mig. Og det viser jo også, hvor meget det betyder for os, der står der. Så stort tillykke til det nye teater med jubilæet. Og nu til dagens spørgsmål.